Dit forbandede skarn. Spis dig ordentligt, kvindemenneske. Okay, piger. Du skal vaske gulvet herinde. Gå lige ud og hente noget, ikke også? Nej, jeg skal se noget i fjernsyn. Nej. Jeg kan lige også se de unge mødre. Nej. Du går op nu. Nej, helt ærligt. Og du går hen med dig, Tykke. Nej. Afsted. Og så skal vi lige over på fodbold. Okay. Afsted. Kæft, Kælling. Der er sport. Jamen... Kvinder. Hold kæft. Og giv mig min øl, så kan du snakke. Men du ved, jeg har fået 10 i dans. Prøv at se her, ikke sejt? Se, du skal underskrive lige der, lige der. Det var så super fedt, er det. Kun 10? Jamen ja, det er da mega godt. Jeg forbedrer mig sådan mega meget her. Sidste år der fik jeg kun 4 i det, så nu har jeg fået 10. Jeg kan du ikke se, det er bare sådan super godt for mig. Jo. Hvordan kan du stave relativitetsteori forkert? Det ved jeg. Og mikroorganismer. Det er Det er fandme for dårligt. Ud af mit hus. Ud! Det er nu værd. Ud! Hvorfor har du taget på, eller hvad? Er det alle de her Tom Bær chokolade, du har spist? Fuck. Du er gravid, Kælling. Ud med så. Ud af mit hus. Ud for helvede. Skarnsunge. Og jeg vil aldrig se dig igen. Nej. Oh, ow! Please. Sommetider vil jeg kunne lide dig, for det er let at kan du stadig savne, vi engang skrev sammen. Okay, jeg lover dig. Nej, det kigger på mig. Dumme kvindemenneske. Får du styr på dit dumme barn? 3. Dumme. Hvorfor kan du ikke op... Okay, en gang. Jeg er ikke med. Så skal jeg kigge dig. Kom nu, giv mig. Jeg skal nok have mit stok. Vil du være sød, giv mig min øl? Vil du nogen være sød, giv mig min øl? Er du klar en gang? Nej.